Hej, jeg hedder Marianne, og jeg er meditations- og mindfulness-instruktør. Det, jeg gør så dagligt, det er, at jeg hjælper folk med at få ro ind i deres travle hverdag. Og det gør jeg mestendels ved hjælp af meditationsteknikker, men også ved hjælp af nogle andre slags teknikker. En af dem vil jeg gerne dele med dig i dag. Vi hjælper meget, meget hurtigt til at få ro ind i kroppen, hvis man står og har travlt og presset i en eller anden stresset situation. Man har måske en chef, som stresser en helt vildt, eller nogle medarbejdere, hvor man føler, nu bliver jeg virkelig stresset. Så kan man bruge den her teknik, og jeg skal nok vise dig lige om lidt, hvordan det er. Men lige inden, så vil jeg bare forklare dig, hvad der er hemmeligheden bag den her teknik. Det er, at inde bag ved næsen, og mellem næsen og svælget, der har vi et lille bitte center, der udsender en særlig gasart. Og den her gasart, den virker beroligende på hele vores nervesystem. Den virker også beroligende på vores lunger, så vi kan optage mere ilt og få mere næring ud i blodet, men også få mere energi i kroppen. Så samtidig med, at du får ro, får du også energi, og du får også ilt i din krop. Så det vil sige, at du får hele tre ting på den her teknik. Og det eneste, du gør, det er, at du trækker vejret langsomt ind gennem næsen og puster ud igen igennem næsen. Og det er så sådan her ud. Gør det så mange gange, du har brug for at du føler, at du får ro i kroppen. Men du behøver aldrig nogensinde tænke over, at den her beroligende gasart, den virker. For det gør den, uanset om du tænker på den eller ej. Du skal bare trække vejret og nyde det, så længe det var. Rigtig god fornøjelse og rigtig god ro til dig.